Nu skal det handle lidt om forberedelse. Hvordan er det, du forbereder det, som du skal holde en præsentation om, for eksempel? Jeg kunne forestille mig, at du måske er en af dem, som sidder og bruger meget, meget tid på at skrive ordene. Skal der stå som, eller skal der stå der? Og man kan bruge rigtig meget tid på lige at rette de sidste PowerPoint-præsentationer til, inden man skal på. Og det er faktisk ikke det rigtig gode at gøre, fordi du øver dig jo ikke på det, der rent faktisk kan ske. Det, der skal ske, det er jo, at der skal komme lyd ud af din mund. Det, der skal ske, er jo ikke, at du skal stå og læse noget op inden i dig selv foran et publikum. Vel? Det, der skal ske, er, at der skal komme noget ud af din mund. Derfor skal du øve dig på, at det kommer ud af din mund. Så prøv en gang at finde et spejl, eller en stol, eller en ven, eller en venlig sjæl på arbejdet, som vil lægge øre til det, du skal sige. Fordi når du får det ud af din mund, så lyder det altså markant anderledes, end hvis du skriver det. Der kan være nogle ord, som du kommer til at sige lidt for meget S på, for eksempel, som jeg måske har gjort her. Og der kan også være nogle ord, som virker mærkeligt inde i din mund, når du får dem sagt. Og igen, så er der også noget med, når du siger nogle ting, så kan det være en god idé at gentage ordene. Det kan nemlig være en rigtig god idé at gentage ordene for ligesom at repetere eller sætte en fed streg under. En fed streg under. Og derfor så er det super vigtigt, at du bruger den tid, det lige tager til at øve dig i at tale det igennem.